Ja, ham og jeg er sin sindvenner. Jeg har lige fået nogle gaver her fra min familie af, og min søster kom med sin tind, og så er det selvfølgelig nærliggende og lige lave en video af det. Og samtidig så fik jeg min søn en lækker kamerafod til mit Sony-kamera og en lampe, som man lige kan... Jeg kan lige prøve at vise den her. Sådan en lille videolampe her, man lige kan sætte op og justere. Rigtig, rigtig fed lampe, som jeg tit har manglet herinde, når jeg sådan skulle have lidt lys på min scene, eller på min ure, eller hvad pokker det nu har været. Og så er det altså lækker med den her lille lampe. Man kan faktisk justere både farven på den, og lave det lidt mere kold lys, eller mere varm lys. Det synes jeg er vildt fedt. Man kan også skrue op og ned for lyset, I kan se. Sådan vil det se ud normalt, og så vil kameraet selvfølgelig på at kompensere, men når jeg lige skruer op for den her, så får man faktisk et rigtig fint lys på det. Man kan lave lidt mere koldt lys, så man kan også lave det over en lidt varmere. Så det er jo de her Kelvin-grader. Så kommer det på en lille tripod, så jeg lige kan flytte rundt med det. Men I har et rigtig, rigtig godt udsyn, tænker jeg nu her. Og den ene af de figurer, jeg lige vil prøve at tage op her, jeg har fået, det er... hvad hedder den? Raska Kapak. Og det kommer altså... Figuren her kommer med den her lille kugle herop, og så er der, selve figuren, og den har jo altså det her ret uhyggelige udseende. Og det er jo den lille figur, der sidder inde i montren, i de her krystalkuglerne. Og de her kugler bliver så smidt ud, og der er et eller andet, som gør de her professorer skingerne skøre, ikke? Og så er det Tintin, han skal videre til soltemplet og så videre, ikke? Det hele det her meget, meget smuk figur faktisk, synes jeg. Og det fede ved den er jo så også, at der er ud over et lille garanti her, eller certifikat, så er der en bog med. Det synes jeg egentlig, det har jeg ikke set før. Så jeg synes faktisk, det er alle tiders. Og lad os da lige prøve en gang og se, hvad pokker den egentlig indeholder, selve bogen her. Så den har simpelthen en forklaring på det her, og man kan se nogle af figurerne, der så er tegnet. Jeg ved egentlig ikke, om den har... Det er fransk det hele, og der er skitser med også. Jeg ved ikke, om I kan se det på kameraet her. Ikke at jeg kan læse fransk, men det følger i hvert fald med i den her. Så det er den ene af figurerne. Og jeg tænker, der er en hel serie af figurerne på den måde, og det kunne egentlig... Ja, som sagt har jeg ikke set det før, men jeg synes faktisk, det er rigtig fint. Jeg ved ikke mere om det. Jeg har ikke nået at sætte mig ind i sådan helt nøjagtigt, hvordan det hænger sammen. Men det er i hvert fald den ene af dem. Så fik jeg en... nummer to figur her, og det er den her, og her har vi igen en bog til, og sådan der, lad os prøve at se lidt på det, vi kan bare lige prøve at stille den op af herovre. Her har vi Kapitän Chester, og igen er det på fransk, så der er et fint billede herinde af den mystiske ø, eller hvad pokker var det, den her hed, med de her kæmpe den her meteor, der falder ned, og så er der de her kæmpe ting, der går amok på den her ø her. Så, og det er så selve den her figur igen. Super super flot lavet, og der er også her nedenunder Hergé, og der står på fransk. Jeg skal slet ikke forsøge at udtale det, men jeg synes virkelig, de er super fede. Så det er to gode figurer, min søster har fundet til mig. De syv krystalkugler. Ja, det var egentlig det. Så to lækre figurer med de her bøger til. Og udover det, så har jeg altså faktisk... ja, så har jeg egentlig bestilt en hel masse andet Tintin også.
Og jeg ved godt, det er jo selvfølgelig ikke alle, der samler på Tintin, men kig med dem, alle har lyst til det. Og hvis man skal give noget vigtig info på det her, så kan jeg ikke gøre det, for jeg aner hverken pris eller noget som helst, grundet det, at jeg har fået det i gave. Så de kommer ind og står til samlingen, det er helt sikkert, og jeg har fået lidt mere plads, fordi jeg har faktisk solgt alle mine biler. Jeg solgte hele min bilsamling til min søster, fordi at jeg ville egentlig godt have plads til nogle andre figurer. Så ja, der fandt vi en god løsning på det, og så har jeg jo inde bestilt både nogle Tintin, og jeg har bestilt nogle lidt større figurer også. Blandt andet har jeg bestilt Tintin i den her Ming-vase, det synes jeg, den har jeg længe ønsket mig. Så det kommer jo en af dagene også. Og jeg handler op ved Tintin-butikken, og de er super hurtige at levere varen deroppe fra, så det var alt for mig. Det var, og så kan jeg jo glæde mig over nu, at jeg ved ikke, hvad I siger til selve lyset her. I kan i hvert fald godt se forskel, det er jeg ikke i tvivl om. Altså de her lidt mørke videoer, det er fordi jeg sidder herinde ved vores spisebord, hvor der er lidt plads og sådan lidt, ikke? Så jeg har jo ikke lavet studie, jeg er jo super uprofessionel, hvad det her angår. Men det hjælper i hvert fald meget, jeg har fået hvad hedder det, selve lyset her. Det er en super, altså en gave fra sønnen og svigerdatteren. Jeg er mega glad for det. Og jeg har mit stativ her også, som jeg kan styre, hvor jeg godt kan sidde og sådan og zoome ind på. Således at den kommunikerer egentlig trådløst med selve, hvad hedder den del af det, altså selve kameraet heroppe. Der er nok begrænset for til, at jeg kan komme på, men på den måde kan man egentlig sidde med håndtaget her, og så styre tingene. Og ja, det bliver ikke bedre end det. Altså jeg nøjes med det, skal vi ikke sige det. Og hvis I har nogle spørgsmål til Tintin-figuren eller noget, så skal jeg så vidt det er mig muligt besvare det. Hvis der er et eller andet, I har, ja, det ved jeg ikke, om I har nogle samlinger af Tintin, så kunne jeg egentlig godt tænke mig at høre lidt om det. Hvordan I har valgt at samle på det. Er det kun de helt store figurer, I samler på, eller er I nogle af dem, der kun har en raket stående, og så er egentlig ikke andet? Eller samler I også på de helt små, altså tintinerne, som faktisk godt kan være det halvpeberede og svære at få fat på? Men lad mig høre fra jer, hvis I er tintinsamlere, det kunne være ret sjovt at høre, hvad I har, og hvor I handler henne for øvrigt. Det kunne jo da være, at der var andre steder, hvor man kunne gøre en god handel. Det ville jeg da ikke være uinteresseret i, så ja. Men jeg smutter igen og glæder mig til i aften, hvor jeg får endnu flere gæster. Så I må hygge jer, og tak fordi I kigger med, og pas godt på jer selv. Hej hej.